Hej, i videoen her vil jeg vise øvelsen shoulder press med dumbbells, også kaldet skulderpres med håndvægte. Så primært fokuserer på at ramme den forreste del af skulderen, men også den øverste del af brystet. Fokus på at være opmærksom på undervejs, sørg for at indstille bænken med en svag tilbagelænet hældning. Sørg for at have en god bredde mellem dine fødder, så du kan bruge dem til at stabilisere dig undervejs i øvelsen. Start ud i udgangspositionen med håndvægtene op i en vinkel på ca. 90 grader og pust ud, når du kører koncentrisk op. Træk vejret ind, når du kører ned excentrisk. Sådan træner du øvelsen shoulder press med dumbbells. Jeg håber, du bliver inspireret til selv at prøve og har lyst til at give videoen et like og abonnere på YouTube-kanalen for mange flere tips og idéer til at gøre livet bedre. Tak fordi du kiggede med.